Og det er sådan et skib, hvor der har været sådan en flok graffiti-maler på LSD ombord. Det er faktisk et S-tog med kanoner. Ja. Ah, kan I huske tilbage, der var noget, der hed Doom 2? Ja. Ja. Der var noget, der hed Hovedbanegårds Doom, hvor der er nogen, der havde en mod eller et eller andet til en Doom 2, hvor man rendte rundt på hovedbanegården og plukkede S-togs konduktører. Shit, mand. Lige præcis, det måtte tror jeg ikke, jeg har noget at spille. Det lyder også. Jamen, raketkaster er endda mindre, men jeg er sådan, korte billetter. Jeg var skyde på, at det er nogen, der var rimelig træt af DSB på det tidspunkt. Ja, præcis. Du var skyde på. Men på den måde, så undgik konduktøren også flere overfald, fordi man havde ligesom afreageret i et spil. Ja, man var mere rolig, når man kom frem. Ja, det var det. Jeg kommer der måske lidt, og jeg skyder dig, når jeg kommer hjem. Ja. Bare vent senere, jeg bliver på hovedet, eller? Jeg kan ikke lide mere. Nej, det er en moderne ting. Det var ikke i 90'erne. Det med hukke hovedfolk. Nå, hvor er vi henne? Ja. Colorado. Nå, hvor svært kan det være. Okay, fair nok. Ja. Du ved godt, hvorfor vi havner op i de der tier 7 kom. Det er fordi, vi er så fandens gode. Hvorfor er det så, vi tager tier 5 skibe? Ja, jeg skal nok tage min kudos op. Ja, spørger du bare. Jamen, jeg skal nok tage min kudos op. Den er også dejlig. Du skal nok tage din kudos op. Ja, min kudos. Du kommer sgu da ikke, du kommer ikke fra Jylland. Det gør jeg da. Det gør du da ikke. Det gør jeg da. Hvad fanden laver du så i Odense? Jeg flyttede til Odense. Nå. Du ved, man må godt rykke til et andet sted. Det, ja, okay, jamen, så skulle du godt, du flyttede til Odense. Ja. Ah, men det er også fra Sønderjylland. Det er stort set alle andre steder i landet end Sønderjylland. Det er bedre. Samme øje fra Nordjylland. Okay, det er op nord for Limfjorden, der får du videre med høvl, hvis du siger det forkert. Eller hvis du er fra København. Jeg har hørt noget om, at hvis man... Ah, det er ikke så galt. du er vant til at få tæsk. Ej, men jeg er selv deroppe fra. Det er også dig, der uddeler høvlen. Nej, det gør jeg ikke. Men jeg ved, at min lille søsters kæreste er nemlig fra København. Og han har selv forvildet sig helt op til os nogle gange. Opa. Og han er da overlevet hver gang endnu. Jamen, det vil sige, de formåede at holde jer mit liv på intensivafdeling. Hey, åbenbart. Og han er virkelig ærkekøbenhavner. Det vil sige, at han kommer vest fra Middelfart. Jeg mener øst. Hvad er det? Det går sgu da helt galt. Hvad er det, vi har gang i her? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er okay. Jamen, vores taktik her, den er... Jeg stryger bare forbi A og ser, hvad jeg kan finde. Okay. Okay, det er dig, der er Omar. Nej, det er ikke dig, der er Omar. Jo, Søren, han er Omahan derovre. Jamen, det er det. Det er bare sådan... Ja, det er for noget... Dan... Et eller andet Rio Sani... Whatever. Okay. De har to, så det er to japanere, hvilket... vi har garanteret, at de kommer og fletter torpedo omkring os nu. Ja, det gør de nok. Hvilket er en bad fucking thing, fordi vi har ikke noget god anti-aircraft. Nå, skal du prøve at sejle den der Arkansas? Den har... Nul. Ja, nemlig. Nul. Arkansas. Jeg elsker, at hvis du går ind på World of Warships egen hjemmeside, så skriver de decideret også, pros and cons, it has no AA, and everybody knows it. De er efter os. Ja. Nå, vi kan lige så godt starte med at markere den først, jo. Peter, du er nok klar, du er tættest på dem, så du bliver nok ja, også... Ja, det ved jeg godt, men nu... Skal jeg se, hvad den her Kongo kan levere manøvredygtighed? Ja, der er så bare lige det negative er, at lige pludselig er vi alle sammen klumpet sammen. Nej, jeg drejer bare roligt. Jeg håber jeg sgu også, fordi... jeg tror ikke, det gør en sådan... Se, fish! Okay, du får drejet for meget, men... det kunne ikke. Okay, han laver et kryds på dig. Ja, ej, Peter, du tager 3. Whatever. I've had worse. Hold da kæft, hvad? Ja, nu kommer alle bomberne også. Ja, de bliver skudt ned. Jamen, jeg har ikke skudt et eneste fly nu. Kommer en Cleveland rundt om hjørnet bag ved jer. Ja, det har du ret i. Jeg er også ham, jeg lurer lidt på. Lille ved
taget i betragtning, hvor mange høvl jeg fik, så... Ej, du har sluppet ret billigt. Dagschef. der kommer lige et hangarskib der. Nå, hold da kæft. Ja, det... nå, men Peter... Ja, men... har I gang i en carpool derovre, eller...? Det med emphasis on pool. Jeg tænkte, jeg skulle lige prøve den der Cleveland derovre. Ja. Det... Ja, det må jeg meget gerne, for han skyder på mig. Synes jeg faktisk er rimelig træls. 11.000. Mm. Ja, det er godt, det der. Der er ikke noget som den her vilkårlige skud. Blind firing. Jeg synes, det er meget sødt, at han har to kongeord og en carrier inden for rækkevidde, og han skyder efter mig. Ja, han sætter det op på 10.000 der, kammerat. Nice. Måske det kan være, han synes, det var en dårlig idé at komme herover. Ja, han er ikke helt færdig. Ah, come on. Se, og så næste. Et hit. Første. 11. Han har en tandstik tilbage af health nu. Ja, det er rigtigt. Den får du, Peter. Den får du. Tak. Eller hvad? Eller Søren, måske. Det ved jeg ikke. Ikke på det skud, jeg fik leveret i hvert fald. Men han gider heller ikke rigtig være heroppe mere. Kan du ligesom fornemme på ham? Jeg må rende hjem til storebror. Det er just den der. Store Claus og Lille Claus. Store Claus og Lille Claus er lige bag ved ham i form af en fuserundkolor. Dem tager vi, du. Ja, det er godt, I er til til det, ja, det der. Den er blevet boostet af alkohol. Dem tager vi. I kan bare komme af. Slam! Okay. Prøv at se, om jeg kan... Okay, vi har ikke nuppet af endnu. Det kan være et problem. Det store er den skade, jeg har taget. Det er heavy damage, så jeg kan ikke reparere den. Ah, okay. Skal vi... Hvad står der? Request? Hvem er det, der requester? Det er den, support? Pantacola lige en... Naden af os. Okay. Foran os. Det der med hits, den tæller ikke det samme som penetrations, for jeg har noget 0 hits og 1 citadel. Ja. Nå, okay. Sådan fungerer det her. Going for A. Hvem er det? Det. Ej! Sådan. Holy god, der er en fuso. Ah, hvem tager du da? Kan du ikke komme ind for Tito? Jeg kommer lige og hjælper dig, kammerat. Han er langt væk, ja. Han har brugt alt hans skud nu. Men Peter, husk lige foran dig, direkte foran, har du en Colorado? Nå. Med bredside til dig. Nå. Okay, det... Ja, der er også lige en ø. Ja, der er fusoen, holder han... Ligger han stille? Fuldstændig, der er ikke røg spørgstenen. Han skal have alt den AP, han kan trække. Skyder efter jer nu. Nå, der er liv i ham, altså. Ja, han skyder. Man kan bare ikke finde ud af at trykke på W eller S. Han sidder nok... nu sker der noget. Stille og roligt fremad går det. Fik nu egentlig skide en skud ind på. Hov, der kommer en Cleveland bag os. Åh, det er vores ven fra før. Det er vores ven. Ham napper jeg, du. Er du sikker på det? Nej. Er du sikker på det, Peter? Nej. Jeg håber. Nej. Det gør jeg heller. Jeg er ikke helt sikker på, hvor hurtigt han sejler. Det er ikke... jeg tror, han står stille. Holy mother... Oh god! Jeg fik et fly. Jeg fik... Det gjorde jeg sgu også. Det var helt... Der er en Colorado lige foran mig. Jeg dør nu. Du er der. Jeg fik også skib. Sådan. Nå, du sagde Colorado. Hjælp. Hvad får du? Ja, men vi lader jo for pokker. Jamen, jeg har ikke lige set den der Colorado. Ej, det er vildt at fandme ind med de der... Ah, Nicholas kan måske sende torpedoer, kan han ikke? Hvad det? Jo, det kan han, det kan. Oh dear god, der er en Colorado. Det er Coloradoen, du. Oh god. Spørgsmål, gider man bruge et skud på dem? Ja, han får altså også torpedoer. Mam. Oj, men han får da torpedoer der. Bang. Jeg ramte ham med to. Sådan, og han får også... Jeg har en Colorado infuser på den ene side, en Colorado, og to torpedo squadrons på den anden. Står han stille, eller hvad gør han? Nej, han bakker. Desperat. Nej, han står sgu stille. Det gør han ikke det? Vi prøver lige med sådan en skud henover her. Nej, han bakker. Stille og roligt. Jeg rammer ham to gange. Ja, han bakker nu. Han er... Nul damage, jo. Det er så irriterende. Jeg
jeg forsøger at bakke, men... Det tager noget tid, når du er sådan stor. Ja, men min kor... Kongekron skulle da være god til det. Nå, både Fusion og Colorado ligger stille. Hvor mange kommer hen over det? 4. Endnu et hit. Ingen. Nu må den kraftedeme holde op. Det der søgemekanismen ramte. Bakke. Ja. Ikke ja. Skibet. Ja, det er så grotesk latterligt. Ej, no ja. Shit. Ej. Nå. Nu kommer vores Nicholas frem efter ham. Jeg ved ikke rigtig. Det tror jeg, det kommer til at fungere ganske okay. Så kan jeg finde ham. Nå, alt hvad deres tunge aktiver. Nå, Nikolasen snupper dem. Så det får han lov til. Det skal han have lov til. Jeg kan ikke gøre en skid ved det, jeg har af slagskibet at ligge med siden til. Så, hvad hedder det? Brug HE, hvis du vil. Peter, jeg drejer lige rundt, men ja, så er lige foran dig. Hvis vi har okay. En med herren, der går efter vores tanke. Åh, oh, det er dig. Hav. Det er mig, der drejer febrilske her. Ja, jeg skal lige ind og inspicere malingen på skibet. Det er rigtig flot, det der. Ja, men jeg synes også, du skal have lidt gul maling på snuden. Jo, tak. Det er nede i flykker, jeg skal have noget nyt til dig. We have a problem. Ja, det har vi godt nok. Sankerskib kæmpe febrilt, man. Skal vi låte HE mod den her kamikaze, måske? Det tror jeg er en god... Nå, jeg mistede et tårn. Permanent? Permanent. Og nu kommer der bombefly. Okay. Det er vist mig, der står for tur den her gang. Nå, fan. Der kommer torpedobomberne bagved igen. Ja. Så markerer de næste. Åh, da kæft, mand. Så jeg drejer hårdt til. Så må jeg se, hvad jeg kan gøre. Ja, de laver et fletværk. Ja, de er så ud til at gå efter dig begge to. What? Ja, det er også bange for, ja. Se det der? Nå, jeg tager vist... To. En enkelt. Nej, jeg tager to. Tre, tror jeg. Nej, to. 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 Hvor blev ham her... Ind i CA? Oh, holy shit, crap, hvad var det? Hvad var det, Peter? Colorado kom og sagde hej. Hold da op. Endnu er detektet. Det er armor piercing, jeg har. Kan jeg load det? Kan jeg nå at load det? Der var han. Det er så her, folk vil begynde at klage over et retard team, ikke? Ah, det er set værre tidligere i dag, vil du? Ah, ja, det er det. Lad høre. Det er altid godt med slaget. Har vi ikke været ude for efterhånden? Det er altså ikke hus. Ja. Der tog fejl af en fjendtlig destroyer og en af vores egen destroyer. Og han valgte simpelthen at skyde kontinuerligt vores egen minikarte. Som var ved at kappe en af fjendens zoner. Og nu får vi da heldigvis aircover her. Så det er sådan et indtryk af, hvad hold vi har haft i løbet af dagen. Det har været en spændende tur. Det har været lige fra helt heroppe og... For at sige det mildt. Helt hernede. Åh, hvornår tror jeg, den der røg, den smutter? Ind i midten? Ja. Der var jeg på vej hen nu, altså. Er det standard eller premium? Premium røg? Ja. Det er så klar, hvad du siger lige nu, ikke? Åh, oh, det er altså premium røg. Ja, der er også brug for noget premium kage eller sådan. Uha. Nu skal jeg ikke gerne tættere på. Kom nu. Nej, jeg siger ikke noget. Okay, jeg ser heller ikke noget. Der var han. Yes. Ah! Hold op, han er tæt på. Ja. Du skal nok klare den. Åh, jeg har sagt for meget. Du tager alle sammen. Dammit! Se, det er kamikasser der. Ja, ja selvfølgelig. Når du skulle dø, kunne du ikke have fået en detonation med, jo. Og de der kanoner, de kan bare ikke følge med ham rundt. Nej. Det er netop det. Efter den nerf, de har lavet der er det altså godt blevet okay. Hvad for nerf? Spørg hen. Med turret rotation, det er så ikke noget... For kongoen eller generelt?
Den der, du ved, Captain Perken, du før havde. Expert Marksman. Ja, men... Det har så godt nok ikke noget at sige for Kongoen, men... Hvordan påvirker Terror Rotation? Jamen, det gør det heller ikke på Kongoen. Nej, men... Men på alle os andre... Der gør det. Alle cruiserne er jo påvirket af det nu. Ja, det er de. Og vi er i Kongo igen. Er vi ude i, går i havnen? Ja, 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 vi er ude i havnen. Okay. Vi går i havnen nu. Ja, jeg er ude af havnen. Porter.